Tænk en gang, hvis Ølgod kan komme på landkortet med en bøfsandwich. Det er i hvert fald nogenlunde det, der skete i går aftes. For Thomas ned fra pagoden, da to uventede gæster pludselig troppede op nede på hans restaurant. De kom fra et fællesskab. Et fællesskab, som har en Facebook-side, som kalder sig Danmarks bedste bøfsandwich. Det er tidligere udnævnt den bedste bøfsandwich i landet. I 2012 var det Aarhus, i 2013 var det Aalborg. Ja, og måske så blev det Ølgod for 2014. Da de var færdige med at spise den her sandwich, der skulle de selvfølgelig give den karakter. Og man må sige, når man læser Facebook-anmeldelsen med 5 stjerner ud af 5, det er ganske imponerende. Og selvfølgelig til fuld tilfredsstillelse for Thomas ned fra pagoden. Tillykke med det. Hvad er det så egentlig lige, der gør, at sådan en bøfsandwich den kan få så gode anmeldelser? Størrelsen i sig selv er jo ganske imponerende, det er da helt sikkert. Men det har nok ikke været det afgørende. Derfor må man som byudviklingschef jo selv vurdere sagen og prøve smage og give en bedømmelse. Nu er den jo ret stor, den her sandwich. Og derfor har jeg garderet mig med Peter News. Vi laver en half and half. Og allerede ved første mundfuld, der får vi en forståelse af, hvorfor anmelder har givet 5 stjerner for den her sandwich. For det er helt igennem en lækker sandwich med lækre hjemmelavede produkter, såsom hjemmelavet ciabatta-brød, sennep, ketchup, dressing, syltet agurker og rødbeder, en fyldig og velsmagende sovs, og med det helt perfekte ristede løg, som dækker henover en lækker bøf. Alt imens vi sidder og nyder vores mad, så får Thomas i pagoden besøg af tre herrer, som kommer helt fra Esbjerg. De har også set anmeldelsen, og de vil også smage den her lækre sandwich. Derfor kan jeg også kun anbefale jer, som endnu ikke har været vejen forbi pagoden på torvet, om at kigge forbi og smage nogle af de fantastiske sandwich og andre produkter, som pagoden kan tilbyde. Og til de af jer, som allerede kender pagoden rigtig godt og har fået oplevelsen, læg vejen forbi igen. Måske er det den store sandwich, du skal have næste gang. Velbekomme.